Halløj og velkommen til min årlige års kavalkade. Jeg plejer at lave sådan en lille film hver år omkring mit vinylår. Jeg plejer ikke at nævne årets bedste plader, fordi jeg følger egentlig ikke frygtelig meget med i nye plader. Men jeg vil gerne vise nogle af de plader, jeg har købt i løbet af året, og nogle af de plader, jeg har opdaget. Jeg sidder her nytårs eftermiddag den 31. Og hvis I hører noget, der gør i baggrunden, så er det Osvald, eller Ossi, vores hund, som ikke helt har vendt sig til nytårsfyrværkeriet endnu. Men jeg har samlet en lille bunke her. Jeg tænkte egentlig, da jeg skulle lave den her video, jeg har egentlig ikke købt særlig mange plader i år, synes jeg. Jeg synes ikke, jeg har været så meget ude og købe plader, men jeg lyver selvfølgelig for mig selv. For jeg har faktisk fundet en god stak af ting, som er kommet til i årets løb, og som jeg har fået anbefalet, og ting, jeg sådan egentlig har opdaget af lidt omvej. Så det, jeg egentlig vil lægge ud med, det er en plade, der hedder Clearlight, en gruppe, der hedder Clearlight, Clearlight Symphony hedder de, med en plade fra, jeg tror den er fra 1974, hvis jeg ikke husker helt galt, udgivet på Virgin Records. Så det her, det er sådan en, altså jeg faldt først og fremmest for coveret. Jeg synes, det var en super flot, fed tegning, der var til den her, blev interesseret i, hvad er det her for noget musik. Og det er meget progget, symfonisk prog rock. Sidste år tror jeg havde sådan en samling af Eloy plader, det her tyske progressive Pink Floyd agtige band fra 70'erne, og det her det er lidt i samme boldgade. Så hvis man er til sådan noget 70'er symfonisk rock, så kan jeg anbefale Clearlight. Blandt andet så er Steve Hillage med på den her plade. Ham, der spiller guitar i gruppen Gong, som nogle af jer formentlig kender. Clearlight Symphony. Super fedt. gammel nyudgivelse, vil jeg næsten sige. Et af de vigtigste bands i min tid og min bevidsthed. Jethro Tull. Her er det stand-up. Pladen fra 69, deres anden plade, som i år er kommet i en genudgivelse. Genudgivet af, hvad hedder de, Analog Productions, selvfølgelig. Det er, den er kommet på dobbelt vinyl på 45 omdrejninger, og det er sådan en af de her luksusudgaver. Half Speed, mastered fra de absolut originale indspillinger, de originale masterbånd, og her har vi den på sådan noget HQ vinyl, 180 gram presset hos RTE i USA. Fantastisk vellyd. Har man de her Steven Wilson remixes, så er de jo også fantastiske, men det her det er altså den originale mix i en udgave og en kvalitet, som jeg ikke har hørt før i hvert fald. Det er virkelig, virkelig en vellykket udgave, det her. Helt fantastisk. Den koster selvfølgelig lidt, men kan man lide Tull, og kan man lide den her plade, så er det absolut værd at investere i, vil jeg sige. Godt. Næste plade, jeg vil vise, det er Kiss Hotter Than Hell. Og der tænker I nok, har du ikke den i forvejen? Så jo, det har jeg faktisk i flere udgaver endda. Men den her udgave er lidt speciel. Fordi det her, det er den italienske udgave, som kom i midt 70'erne på et tidspunkt. Og det er første gang, at den her plade blev udgivet i Italien. Og for dem af jer, der husker coveret, så er det jo oprindeligt fyldt med en masse japanske tegn rundt omkring. Blandt andet så står medlemmernes navne på japansk. Og på bagsiden af det originale omslag, der står sangtekster og alt muligt andet også på japanske tegn. Med japanske tegn, eller på japansk. Men i Italien, der var man bekymret for, at amerikanerne kunne snige propaganda ind via nogle kinesiske tegn. Så man censurerede simpelthen de kinesiske tegn på den italienske udgave. Så den her er ret unik i forhold til udgivelse af Hotter Than Hell.
Holder den Hell, altså der er jo ikke, musikken er jo fuldstændig den samme som på øvrige udgivelse, men det er altså coveret, der forandrer sig en hel del her. Så den er sjov, den er sjov på den måde. Holder den Hell er jo en af de her plader, som har et lidt mærkeligt lydbillede, og man har aldrig rigtig sådan helt fundet ud af, hvorfor at den lyder, som den gør. Den blev indspillet i et lille halvusel studie i Los Angeles ret hurtigt, og lyden, især guitarerne, lyder mærkeligt på den her. Den er ikke specielt godt mixet heller, men det er en absolut klassiker, og den skal ikke lyde, i mine ører skal den ikke lyde anderledes, end den gør på den originale udgivelse her. Så det er i hvert fald også en af dem, jeg har fundet i år. Til en ny udgivelse, og det her er en af de plader, som rent faktisk er udgivet i år, i 2020, og ikke en genudgivelse. Det her, det er The Halo Effect, svensk melodød. Den hedder Days of the Lost. Det er nogle af medlemmerne fra Dark Tranquility og In Flames, som er gået sammen om i et nyt projekt. Det er fedt. Det er vildt fedt. Jeg kan godt lide den der jødeborgske melodøds lyd, som de her bands har. Her har de altså, i mine ører i hvert fald, fundet frem til nogle lidt ældre dyder, synes jeg, og fundet frem til nerven i Göteborgs soundet. Det er en rigtig, rigtig fed plade, hvis man kan lide rigtig sådan melodisk dødsmetal. Den kan varmt anbefales. The Halo Effect. En plade, jeg fandt på i et sådan et loppemarked, tror jeg, i sommerferien. Jeg synes, at med det samme, den så spændende ud. Og det er den her. Det er et gammelt soundtrack til en film, der hedder Satan in High Heels. Og bare titlen og billedet af damen herovre, det tænkte jeg, det skal jeg se nærmere på. Og jeg tror, den kostede 10 kroner eller sådan noget. Og jeg tog den med hjem og rensede den. Og den er fuldstændig mint og fuldstændig intakt cover. Den er helt tilbage fra, jeg tror det er 62 eller sådan noget, den er fra. Og det er rigtig sleazy jazz. Altså, når man hører titlen og sætter musikken på, så kan man næsten forestille sig, hvordan filmen er. Udgivet på Charlie Parker Records. Det var et fedt fund til en 10. Jeg tror ikke nødvendigvis, det er en plade, der er dyr i det hele taget, men jeg har i hvert fald ikke set den før, og den skulle bare med hjem. Og super, super fedt. Super fedt jazz. 60'er jazz. Et lille pladeselskab, jeg har opdaget i år, det er faktisk et pladeselskab, som primært laver genudgivelser. Og hvis man orienterer sig inden for CD-verdenen, så er Repertoire Records, det er nogle af dem, som udgiver et hav af sådan best-of-plader med, eller CD'er med forskellige kunstnere. Sådan lidt i varierende kvalitet, kunne jeg forestille mig. I hvert fald kan man se, at coverne er nogle gange så lidt billige, og altså det ligner lidt sådan noget tankstationsmusik, i mangel af bedre udtryk. Men når de laver LP'er, så har jeg fundet nogle genoptryk, som er helt fantastiske. Og blandt andet så har jeg købt mig en ny udgave af Zombies, Odyssey and Oracle. Og det er jo en fuldstændig fantastisk klassiker, som jeg på grund af det her genoptryk har genopdaget i år og fået lyttet rigtig meget til. Det er virkelig, virkelig en god plade og en utrolig undervurderet plade, i hvert fald som jeg har indtryk af. Men det, I skal kigge efter, hvis I skal have den her udgave her, det er Repertoire Records, og den her kom i 2013. Man kan ikke se ude på, der får man ikke så mange informationer, der står egentlig kun 180 gram remastered for vinyl, men kvaliteten af det her, af den her plade og lyden er virkelig, virkelig god. Og de har sådan nogle lækre indersleeves også til deres udgivelser, så den kan jeg virkelig varmt anbefale at gå på jagt efter. En anden ting, jeg har købt i år, jeg har også set lidt Netflix ind imellem, og en af de serier, jeg har nydt, det er serien om Clark Olofsson.
den svenske ja, terrorist, bankrøver, alt muligt i 70'erne, i 60'erne og 70'erne, som blev verdensberømt. Også for at have lagt navn eller lagt begivenhed til det her udtryk, det hedder Stockholm-syndromet. Netflix har lavet en serie om Clark Olofsson, og musikken er skrevet af Michael Åkerfeldt fra Opeth, og det kan man sagtens høre. Der er masser af 60'er og 70'er mystik, masser af mellotron og akustisk guitar og lidt sang indimellem også. Det er et super, super fedt soundtrack til en ret vild serie. Så Clark har jeg hørt rigtig meget, og det er nogle af de her soundtracks, som man faktisk kan høre uden nødvendigvis at se filmen. Tit så synes jeg, soundtracks er noget lidt mærkeligt noget at lytte til, men det her, det er sådan et selvstændigt værk også, synes jeg i hvert fald, og det er virkelig en virkelig flot og god musik. Vi bliver lidt i Sverige. Vi skal til Helicopters, Eyes of Oblivion. Og Helicopters blev jo gendannet og udgav den her album i år. Og jeg kan ikke huske, hvornår de sidst har udgivet noget, men det er nogle år siden, de har været aktive som band. Jeg har ikke fulgt Helicopters så frygtelig meget gennem årene, men den her, den er bare fed. Det er en super, super god plade, og de er totalt i topform. Og det er klassisk rock and roll, som kun svenskerne kan spille det. Og udgaven her er på et kraftig amerikansk cover, det her man kalder et tape-on jacket fra Stoughton Printing, og det er sådan de her klassiske amerikanske tykke kraftige covers, og har man pladen hjemme, så mærk lige efter, fordi det er ikke som alle mulige andre pladecovers, det er rigtig kraftig og god kvalitet og et super fedt album. Lidt i Sverige igen faktisk. En plade, jeg har opdaget, eller et navn, en kunstner eller en gruppe, jeg havde hørt om før, men aldrig rigtig fået lyttet til. Hovendroven, jeg ved ikke rigtig helt, hvordan man udtaler det. De spiller folkmusik, men det er gamle metalmusikere, rockmusikere, de fleste af dem. Og de har eksisteret i rigtig mange år, men den her plade blev nomineret til svensk Grammys i år for bedste udgivelse. Og jeg tænkte, jeg må hellere lige tjekke den ud. Og den er jeg blevet rigtig glad for. Meget folket. Moderne folk, vil jeg sige. Med et twist af rock. Man kan sagtens høre, hvor de kommer fra, rent musikalsk. Så Hovendroven, det kan jeg virkelig varmt anbefale. Jeg skal have lyttet lidt mere til deres bagkatalog. Det her, det er den forløbige, den eneste, jeg har hørt med den. Og den eneste, jeg har med den. Men det er helt klart noget, jeg skal dykke mere ned i. Så den kan også anbefales. Godt. Så skal vi til noget klassisk heavy metal. Fordi her har vi Dio's Holy Diver. Og den har jeg jo i forvejen, og har haft i uanede mængder år. Men den her er den nye udgave, der kom i år. Og det er et remix af en fyr, der hedder Baresi et eller andet. Nu kan jeg ikke lige finde ham her på. Det er også ligegyldigt. Men der er lavet et remix af den her plade. Og man kan jo godt så nogle gange være lidt skeptisk over for remix. Det er jeg egentlig også. Men den er sjov, den her, fordi man har lavet lidt om i numrene og arrangementerne en lille smule, men man har også bevaret, når de for eksempel sidder i studiet og tæller, for eksempel på trommestikkerne siger 1, 2, 3, og så går de i gang med at spille. De der indregninger, den har man bevaret på mange af numrene. Det er ret sjovt at høre. Jeg ved ikke, hvor meget jeg sådan kommer til at lytte til den her frem for den originale udgave, men sjov er den, og den tager ikke noget fra den originale udgave. Men den udkom, så vidt jeg ved, kun i USA, den her. Og jeg var heldig at finde den her i Danmark. Ellers har jeg faktisk aldrig set den herhjemme. Der er muligvis nogle af jer, der har. Men ellers så tror jeg, man skal købe den fra USA, og så bliver den noget dyrere. Jeg var utrolig heldig at finde den til en rigtig god pris faktisk her i Danmark. Så den er jeg super glad for. En anden ting, jeg har fundet i år, det er, at vi mistede jo selvfølgelig en af de helt store, Jerry Lewis, i år. Jeg ved ikke, hvor gammel han var. I hvert fald måske over 80, slutningen af 70'erne i hvert fald. Men jeg har købt hans indspilling fra 1962 i Star Club i Hamburg.
Og det er en af de fedeste legeplader, jeg nogensinde har hørt. Det er, man kan simpelthen høre nerven og intensiteten i hans klaverspil. Og bandet, de gør alt for at følge med ham, og man kan simpelthen høre galskaben helt ud i højtalerne. Så Live at Star Club in Hamburg, fantastisk legeplade, fantastisk optagelse, og det er den, man skal have fat i, hvis man skal høre Jerry Lewis, efter min mening. Jeg kommer lidt videre til Repertoire Records for Affinities plade, den her gamle, jeg tror den fra 1970, det her gamle legendariske album, som jo koster en formue, hvis man skal have et oprindeligt tryk af den. Repertoire Records har også udgivet den her i en lige så god lyd og lige så god kvalitet som Zombies, jeg viste lige før. Så den kan jeg også varmt anbefale. Jeg tror, den her kom i 2014, kom den her fra. Jeg har jo også købt Judas Priest, Sad Wings of Destiny på Repertoire Records i år. Også en fuldstændig fantastisk lyd, der er på den plade. Varmt anbefales. Den første plade, jeg købte i 2022, det var den her. Og I kender sikkert Across 110th Street fra filmen Jackie Brown i 90'erne, hvor den sang blev brugt. Her er det den originale soundtrack til filmen Across 110th Street af Bobby Womack. Og det er sådan noget musik, man kun kan lide, hvis man er mega cool. Og det er simpelthen fedt. Det er en af de her tidlige Blaxploitation film fra 70'erne. Og et super svedigt soundtrack til filmen her. Så det kan også varmt anbefales. Jeg har tre plader tilbage. Jeg har købt en, jeg tror det er en argentinsk udgave, hvis jeg ikke husker helt galt, det er også ligegyldigt. I hvert fald en sydamerikansk udgave af Wish You Were Here, med Pink Floyd selvfølgelig. Og Ojalá Estuvieras Aquí hedder den på spansk. Og hvis man kigger godt efter og sammenligner den med andre udgaver af pladen, for eksempel de europæiske eller engelske udgaver, eller hvad man nu har derhjemme, så vil man kunne se, at manden her, det er et andet billede, der er fra fotosessionen. Han står med lidt mere tilbagelænet, end han gør på de andre almindelige udgaver af Wish You Were Here. Pladen lyder fuldstændig godt, og som alle de andre, men den er sjov med de her spanske titler, og så det, at det er et andet billede, der er brugt til coveret. Det er sådan nogle ting, kan jeg godt lide. Vi skal lige over i jazzens verden. Jeg har fundet Lars Danielsens libretto Cloudland, som jeg har købt i år, og den slår fuldstændig benene væk på mig. Det er jazz, det er world, det er ja, alt muligt blandet sammen, men en fantastisk jazzplade og utrolig dejlig at slappe af til. Og ja, jeg kan kun anbefale den her. Jeg har prøvet noget af det andet, som Lars Danielsen har udgivet, men den her, det er foreløbig den, jeg synes allerbedst om, sådan lige i første øjekast. Er man til jazz, og er man til bare afslapning og vellyd, så kan jeg anbefale den her. Absolut. Og så lidt en ny opdagelse for mit vedkommende i år. Det er selvfølgelig også et band, jeg har hørt om i mange, mange, mange år, men aldrig rigtig fået lyttet til. Så jeg har gået i gang med Ultravox, og jeg har købt en del brugte Ultravox-plader i år. Rage in Eden her. Det er virkelig fedt. Den overraskede mig faktisk, hvor rocket det var. Altså, jeg havde sådan et billede af, at det skulle være sådan noget 80'er synthesizer og sådan lidt... Ja, lidt sterilt måske, men de her plader, hvor Mature er med på, der er virkelig en god rocket stil på, og nogle virkelig gode numre. Så jeg skal have lyttet meget mere til Ultravox i 2023. Det var egentlig dem, jeg havde valgt at vælge ud. Der har også været andet, vil jeg sige, men det her illustrerer meget godt, at jeg sådan har været lidt rundt i forskellige hjørner i løbet af året. Så ja, tilbage er egentlig at ønske alle sammen en rigtig, rigtig god, godt nytår. Og jeg håber, at vi ses derude. Jeg har en del arrangementer lined op i foråret, og har også et par store offentliggørelser senere hen. I hvert fald for mit eget vedkommende nogle store ting, som jeg glæder mig rigtig meget til.
Men tak for i år, og tak til alle jer, der er med i Alt om Vinyl Forum. Godt nytår til jer også. Tak for engagementet, og jeg håber, vi får snakket ved løbet af året, og at vi ses. Godt nytår til alle sammen. Hej.